så. Velkommen til hvad der kunne være verdens underligste sportsgren. 200 meter løb for elefanter. Der er en kæmpe menneskemængde samlet her på tribunerne i dag. En hulens masse nepalesere og så mig. Folk venter i afsindig spænding her på hvad der kommer til at ske hernede om vældig kort tid. De er sågar kravlet op på deres medbragte hestekære heroppe bagved. Og vi er ved at gøre klar hernede til andet heat af hvad der indtil videre har været sindssygt opslidende på mine nerver. De 200 meter tager vel godt og vel et minut. Men vi er ved at være klar. Dommeren har lige givet det første klar signal dernede. På bane nummer 1 har vi EMI. Bane nummer 2 har vi en eller anden hotelelefant. Bane nummer 3 har vi min personlige favorit. Whisky elefanten med det lokale mærke på. Bane nummer 4. Ja, det er et godt spørgsmål. Og bane nummer 5, det er vist en selvsponsor. Men vi er ved at være der, tror jeg. Måske. Der er en turist, der har købt sig en plads på elefant nummer 2. Til den nette sum af $1000, af hvad vi har hørt indtil videre. Nu må vi se. Der sker ikke det helt store. Dommerne herinde i midten, de konfererer vist lidt om, hvad der skal ske. Hvordan vi skal komme afsted. Men hvad siger han? Er det video nummer 2, vi skal have gang i, eller bliver det her for lang tid? Nej, de diskuterer lidt mere derinde. Der er en tilskuer på banen. Det kan være en streaker. Men set fra nepalesiske tilstande, så er det... Nej, der er en elefant, der har tabt sit benklæde derude, så det skal lige have vejen først. Militær var strenge. Ja. Strenge formaning om at kigge tilskuerne væk fra banen af. Men hvad siger det? Er vi ved at være der? Ja, måske. Jeg er ikke helt tilfreds med stemningen dernede. Så vi kommer afsted, inden vi løber tør for kameratid. Ja, vi er klar. Alt under fred og idyl, men lige om lidt bryder helvedet mere eller mindre løs. Der kommer den sidste derovre, så er vi ved at være klar. Det er den gule djævel, der kommer nu. Og vi er ved at være der. Alle er klar. Og der bliver skubbet og mast på tilskuersiden. Og de rykker frem. Rykker de måske tilbage? Det gør de ikke. Nej, og der er... Officials er vældig tæt på banen, men vi rykker fremad. Jeg tror, det her det kan blive startsignalet. Ja, han hæver flagene dernede, dommeren. Han hæver flagene. Hvad sker der nu? Og så går starten. Det er fuldstændig vanvittigt. Tilskuerne er ude af sig selv af begejstring. Der kommer turistelefanten. Med hvad der kunne ligne en meget tyk turist, en japansk turist oppe på EMI-elefanten. Han er vand over i den fuldstændig... Det er den seneste ankommende elefant, der har føringen. Turistelefanten kom bagved. Og hvad sker der ellers? Der kommer EMI-elefanten. Den er ikke hurtig i dag. Den har en slet føring. Men det hele kan ændre sig, fordi nu vendes der først, der vendes elefanten vender der nede i hjørnet. Det er fuldstændig vanvittigt. Og så går turen ellers tilbage. Ja, det er et spørgsmål om EMI-elefanten nogensinde kommer tilbage. Men elefanten herovre, den er i fuld flor, og den løber næsten lige ud i øjeblikket. Ja, og han har fuldstændig styr på det. Kan vide, hvem rytteren er. Men der er tydeligvis, hvad er det? Er det tibetansk eller nepalesisk flag, vi har i baggrunden derovre? Nej, det er... Ja, hvad er det? Væk, men nu! Nu kommer Himalaya-elefanten herovre i midterbanen, men Nepal-elefanten. Der er mange elefanter ombud. Jeg tror, de første to går videre. Det ser ud til, at den sidste ankommende er den første. Men Himalayan Glacier kommer nu i et fuldstændig vildt sprint til sidst. Hvad sker der med Royal Stag, det lokale whiskymærke, er på en fjerde plads. Hvad sker der med den? Kan den nå det? Ja, den sætter en slutspurt ind. Royal Stag kommer ind som nummer 2. Utroligt. EMI-elefanten er vist kun med for sjov. Verdens kedeligste sportsgren, eller en af dem melder ud herfra med EMI-elefanten. Der er lige så stille. Træsker hjem. Den har en japser på bagsædet. Det er ikke godt nok det hele. Men videre til elefantfodbold.